Steffen Klarskov, matchvinder kan vi sige, målskytten i overtid. Fortæl mig, hvad er det for en kamp, vi ser i dag? Sæsonåbneren, Rødovre Mighty Bulls mod Odense. Jamen, det er jo nok lidt en klassisk sæsonåbner, hvor det bliver lidt frem og tilbage, lidt nervøs til tider. Jeg synes, første periode dominerer vi totalt, holder os til vores aftaler, får en komfortabel 2-0-føring, og den tager vi ind mod anden periode, og bliver måske lidt en sovepude for os. Odense kommer stærkere ud, og det bliver lidt en rodebutik der. To udvisninger, de scorer på, og et par andre powerplays også, hvor vi måske tager lidt nogle andre udvisninger. Så det skal vi i hvert fald arbejde på. Så synes jeg, at tredje periode bliver også lidt en rodebutik. Et 5-minutters powerplay, vi selvfølgelig skal gøre bedre på. Og så bliver det lidt frem og tilbage til sidst, og et straffeslag og udvisning og lidt chubang-hockey. Ja, så det er lidt en rodebutik, men heldigvis kommer vi ud med en sejr. Det er trods alt det, der tæller i dag. Jamen, hvad tror du, der sker? Fordi det ser ud som om, helt frem til midten af anden periode, at Odense er nede i sækken. Den skal bare snøres til. Og så er det et par lidt mystiske udvisninger. Ja, det er mystisk dårligt. Man kan kalde det mange ting, men det er i hvert fald noget, vi skal arbejde på, og vi skal ikke tage så mange udvisninger. Det dræber tempoet i kampen, og det gør, at alle hold kan komme med, uanset hvad. Det er to lidt billige mål, de får ind foran kassen, men vi sætter os selv i en dårlig position ved at lave udvisningerne. Så hvis vi tager dem væk, så synes jeg, vi dominerer kampen. Ja, for vi skal også huske, at der er mange gode momenter i kampen. Jeg lægger mærke til et lidt anderledes, eller noget anderledes powerplay og lidt mere vilje. Ja, det er klart. Vi har selvfølgelig fået tilført nogle spillere, som har lidt andet end det, vi har haft tidligere. Så det har løftet niveauet for nogle af os andre. Så vi har, synes jeg selv, to rigtig skarpe powerplay-kæder, som kan gøre det. Selvfølgelig skal vi arbejde på det. Det er stadig tidligt på sæsonen, og som sagt, så skal vi gøre bedre i 5 minutters overtal. Men man må også give Odense til credit for at virkelig steppe op i de 5 minutter og komme hårdt efter. Så vi havde desværre ikke meget at komme efter der. Så det er selvfølgelig noget af det, vi skal arbejde videre på og se noget video på. Og selvfølgelig træne. Det er tidligt på sæsonen, og jeg er rimelig fortrøstningsfuld på begge powerplay-formationer. Jeg synes, det har set rigtig godt ud til træning, så det er helt sikker på, at vi nok skal gøre bedre. Lad os lige slutte af med det afgørende mål. Hvordan opfælder du til? Ja, men egentlig en stor chance, hvor Eller han forsøger at spille den på tværs, og der bliver lidt forvirring over det, og den ender egentlig bag mål, og alle er næsten bag mål på nær mig. Jeg står rimelig fri i slottet der, og den kommer ind, og jeg prøver egentlig bare at lægge den ind på kassen. Der var god trafik, og jeg tror ikke, målmanden så den, så det var dejligt.